På bare 10 år er antallet af kvinder, der vælger hormonspiral til og p-pillerne fra, mere end fordoblet. Den lille T-formede hormonspækkede spiral indsættes i livmoderen og beskytter imod graviditet i op til 5 år. Men det er et smertefuldt indgreb, som 23-årige Anna Moesgaard har inviteret mig med til at overvære. Heldigvis er hendes roomie, Louis, støttende. Oh my god, I'm so nervous. It's gonna be fine. Yeah, I hope so. I just need to eat before in case I puke. Vi træder ind i opgangen og træsker op ad trapperne til første sal, hvor Klinik for Seksuel Sundhed i Odense hører til. Ej, men jeg har virkelig ikke lyst. Gynækologen trækker bedøvelsesmidlet ud af et cylinderformet glas og op i en lille kanyle. Med bedøvelsen lagt skal Annas 5 år gamle spiral hives ud. Altså skal jeg have lagt den her bedøvelse. Føj for. Men det er jo ikke, jeg er virkelig glad for, at jeg gider at gøre det. Og så prøv at trække dig sådan godt med maven. Og pusse langsomt. Og så fører den lige så langsomt op. Og prøv at blive ved med de der fine bevægelser. Ej, jeg kan mærke, at du slet ikke spænder op. Det er helt vildt sejt. Gider du sådan noget tælle til 3 eller sådan noget, inden du stikker den ind? 1, 2, 3. Nu skal det eller noget. Okay, vildt nok. Det var ikke lige så slemt som at være til tandlæge. Nu når bedøvelsen er lagt, skal den gamle spiral fjernes. Så vil jeg gerne hive noget i munden. Ja, tak. Var det det? Ej, hvor vildt var. Tænk, at den har siddet der i så lang tid. Ja, men det føles bare sådan lidt menstruationssmerteagtigt. Altså, det er ubehageligt, men det er okay. Ja. Jeg kan godt mærke det sådan nederst i maven nu. Men hvordan kan det være, at flere og flere kvinder vælger hormonspiral? Det har Pernille Ravn, der er professor i gynækologi og specialeansvarlig overlæge på Odense Universitetshospital, et bud på. Der er jo masser af dokumentation for, at det dybest set er en bedre præventionsform, på grund af, at der er færre risici for blodpropper, og det er en langtidsvirkende, altså og du ikke selv skal gå og huske noget, så der er dokumentation for, at uplanlagt graviditet er sjældnere ved hormonspiral end ved p-piller. Tilbage på den sorte læderbriks er Anna klar til at få indsat den nye hormonspiral fra mærket Kylena. Ja, nu vil jeg gerne have det overstået. Nu er det den her. Jeg synes, den er stor. Okay, og det der sker, det er, at den der lange en, den kommer op, og så trykker du på en eller anden knap, og så hiver du den ud igen. Nu har du spiralen. For satan. Ej, det føles mærkeligt. Det er som om, det ligesom bliver lidt ved. Anna sunder sig i venteværelset og reflekterer over oplevelsen. Det var en ret god, eller ret fin